laver Popelum, hun er dygtig. Det er folk, der ikke er sådan. Vi skal se Frankrig. Ja, finalen. Ja. Danmark-Tyskland. Ja, det kunne du sgu da godt have sagt. Efter han har Lars Jørgensen inde ved siden af sig, er han eddermand god. Jamen, jeg tror ikke, han spillede angreb, jo. Kan han heller ikke gøre. Nej. Men Bosen og Søndergaard har ikke fået gang i det. Vi spiller ikke med platte, vi løber bare rundt i det. Står der 14 10? Nej, han er i Lemgo. Nej, han er til Tyskland. Ja, Lemgo. 13 10. Er 14, ikke? Nej, 13. Ja, jeg går da også. Er vi bagud med 3 nu? Ja. Vi har foran 7-5. Det er vigtigt. 7-5. Ja, men der var vi foran med 2. Så er den der igen. Ja! Straffe! Udmærket. Vi fører med 2, og hvor meget tilbage? Kan det ikke lige trænge med? Lidt under 2, og vi er foran med 2. Yes, men! Så, okay, han scorer, vi behøver ikke råbe alt for meget. Nu ser jeg, nu tager han tillæg, og nu. Fuck, man. Nej! Sig det over for hende. Der sker noget, der er kaos for det. Det står færdigt. Vi har stadigvæk straffe, ikke? Ja, godt. Straffe! Straffe, det er der for helvede! Det er der! Det er der, mand! Når Lars skulle have straffe, er det 3 sekunder tilbage. Ja, nemlig. Ja. Jamen, der er 60 sekunder tilbage, du skal få den igen. Han scorer! Ja! Er den færdig? Er kampen færdig? Ej, hvor er det galt, mand! Vi har vundet! Sådan er det. Kan I hjælpe mig? Jeg skal se det for hende. Det var helt spændende. Lad os nu se det! Vi spiser fusker! Det var bare en joke. Godt, Lars! Det var eddermame godt, mand. Hvor er det godt, mand? Hvor er det sindssygt, hvor er det sindssygt. Det her kan kun køles af med en kold vej. Det er med Gud. Hvad siger du, Arthur? Jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget i mig, Britt. Smart og bræt, var det mig, du mente? Jeg siger ikke noget. Her ser I så de smukke kvinder, ikke? Når jeg ikke havde taget den på, jeg havde haft på top. Så kan du prøve rundt der og køre en mindre. Ja, men jeg vil sige, at de skal passe godt på dem selv. Vi vil gerne have jer helt skinnet hjem igen. Ja, det skal de nok komme. Ja, det er jo en spændende tur. Er det din kollega? Ja, det er en spændende tur. Jeg troede, du skulle da bare. Jeg blev Asserblå, vi skal have en familiefest. Der var en Altså, vi kommer til over. Så kommer jo, det kan det. Det er også militært også. Så er jo dem vi af. Jeg vil også. Kan det ikke lave det? Jeg tror, der er godt tur. I hvert fald været Ja, og spille